Velkommen til, og tak fordi du kigger med. Mit navn er Morten Karlsson. Jeg kommer fra teknologi- og konsulenthuset Access Nordic, hvor jeg sidder som forretningskonsulent med speciale i kunde- og borgerfeedback. De næste 5 minutter skal vi igennem 3 ting. Først får du en ganske kort introduktion til Access Nordic. Dernæst skal vi en tur til Gentofte Kommune og Færdselsstyrelsen i Ribe. Og så runder vi af med, at du får et hurtigt indblik i, hvordan I kan automatisere jeres borgerinddragelse via en løsning, som vi har udviklet i tæt samarbejde med Frontdesk. Men først en kort introduktion til Access Nordic. Vi kan hjælpe jer med at udvikle og forbedre jeres borgerbetjening, herunder den personlige betjening ved fysisk fremmøde i borgerservice, samt jeres borgerbetjening på telefonen. Et af vores værktøjer hertil er tilfredshedsmålinger. Alle kan udsende tilfredshedsmålinger. Det er ikke særlig kompliceret. Det særlige ved os er, at vi kan hjælpe jer med at designe nogle gode målinger. Vi kan hjælpe jer med at sætte rammerne for, hvordan I indsamler og anvender borgerfeedback på den rigtige måde. Vi kan hjælpe jer med at analysere, rapportere og forstå jeres borgers feedback. Og så vil vi meget gerne give jer nogle input til, hvordan I kan udvikle og forbedre jeres borgerbetjening på baggrund af det, borgerne fortæller jer. Vi har kunder i både den private og offentlige sektor. Herunder findes en lang række af kommuner og offentlige styrelser. Og jeg lovede jer, at vi skulle en tur til Gentofte Kommune og Færdselsstyrelsen i Ribe. I Gentofte Kommune, der har de siden efteråret 2023 arbejdet på en ny strategi for borgerhenvendelser, og her har vi været så heldige at få lov til at være med på siden. Vi har hjulpet Gentofte Kommune med at indsamle feedback fra deres borgere, men også deres medarbejdere. Feedback, som de løbende og her efterfølgende har brugt til at forme og designe deres nye strategi. I Færdselsstyrelsen, der blev vi inviteret indenfor, da de skulle lave en ny kundeservice-strategi. Færdselsstyrelsen vil gerne være en troværdig og kompetent styrelse, og så har de haft et mål om at reducere andelen af ikke værdiskabende opkald til deres kontaktcenter. Så det var ligesom det, der var i fokus i vores samarbejde med Færdselsstyrelsen. Hvis I ønsker at automatisere jeres borgerinddragelse, så kan I eventuelt kigge ind i den løsning, som vi har udviklet i samarbejde med Frontdesk. Det er en løsning, som har kørt i Gentofte Kommune, Skive Kommune og flere andre kommuner. Og med den her løsning, der giver man borgerne lov til at sige ja tak til at deltage i en tilfredshedsmåling. Det sker i forbindelse med online tidsbestilling til borgerservice. Det er telefonen over i venstre side af skærmen. De borgere, som siger ja tak til at deltage i målingen, de modtager en sms med et link til et online spørgeskema. Det sker helt automatisk og typisk 2 minutter efter, at betjeningen er afsluttet i borgerservice. Borgerne de åbner spørgeskemaet, besvarer en række spørgsmål, og så bliver deres besvarelser automatisk koblet til alt det data, der ligger i Frontdesk-systemet. Vi rapporterer løbende resultaterne i vores online rapporteringsplatform, hvor du kan se og arbejde med resultaterne på forskellige vis. Dertil kan vi også udarbejde en rapport med primære konklusioner, nogle handlingsorienterede anbefalinger og understøttende resultater. En rapport, som I vil kunne dele med jeres medarbejdere, politikere og andre interessenter i kommunen. Det var sådan set alt herfra. Hvis du ønsker en demo af den løsning, jeg lige har præsenteret, eller er interesseret i AI og teknologi på arbejdspladsen, så er du mere end velkommen til at række ud. Og ellers så vil jeg bare ønske dig en god dag.